Vi skal i dag snakke om iman, som Bediüzzaman kommer ind på i sit andet ord. Men først og fremmest skal vi lige forstå, at iman er en af grundprincipperne i islam, hvoraf vi har de 5 søjler i islam, og så har vi de 6 søjler af iman. De 6 søjler af iman er også kendt som arkanul iman. Men vi skal forstå, at der er en vis forskel mellem principperne i hver af dem, når det kommer til praktikaliteten af dem. Med iman skal du nemlig arbejde med det i hjertet primært, hvor de 5 søjler i islam er mere praktisk. Det kan nemlig godt være, at man følger alle de 5 søjler i islam, men hvis ikke man har hjertet med, så er det i princippet ikke noget værd. Og på samme måde, så kan vi godt have en virkelig dyb og stærkt forhold til Allah, og føle, at der er en stærk iman, men hvis ikke vi følger ordrene for Allah, så er den iman i princippet heller ikke noget værd. For at gøre det her endnu mere forståeligt, så har Bediüzzaman en fortælling i det andet ord. Det andet ord er en del af Bediüzzamans samlede værk, som er kaldt Ordene, som er en del af hans samlede samling, som er kaldt Risale-i Nur. Som sagt sidst, så var Bediüzzaman en lærd. Han blev kaldt Bediüzzaman, som betyder tidens vidunder, et navn, der var blevet givet til ham af hans lærere på hans madrasa. Han blev født ind i Osmaneriget og begyndte på sit værk under starten af 1. verdenskrig. Han var en lærd af en skarp hukommelse og en omfattende viden, både da det kom til islamisk viden, men også moderne videnskab. Som en tilføjelse til det her skal det nævnes, at Bediüzzamans samling Risale-i Nur på 6.000 sider er en tafsir, det vil sige, det er en fortolkning med kommentarer til Koranens vers. Det er dog ikke en traditionel tafsir, som man ofte læser. Det er en tafsir, som er bygget op omkring emner og rationelle beviser for Koranens ord. Grunden til, at den her tafsir blev konstrueret, som den gjorde, var fordi, at det var det, tiden kaldte på. Det var en tid, hvor moderne videnskab blev brugt imod islam. Og dermed skal vi kigge på andet ord, som skal kortfatte letheden og glæden og gevinsten og nydelsen, der er i troen på Gud eller iman. Det andet ord starter ud med Bismillahirrahmanirrahim og starter så ud med det 3. vers af Surah Baqarah. Det lyder: De gudfrygtige tror på den usynlige verden. Han starter altså ud med et vers, som gør sig relevant for det emne, vi snakker om. Historien, som tager form af en sammenligning, lyder altså sådan: 2 forretningsmænd drager ud på en rejse, både for nydelse og handel. Den ene rejser afsted med en egocentreret mentalitet, hvor den anden mand er af modsat karakter. Han drager afsted med en vis gudbevidsthed og kendskab til ret og uret. På grund af, at den egocentrerede person både var pessimistisk, selvisk og anså sig selv som værende højere end andre, så kom han til et land, der i hans øjne var helt forskruet. Og det var nemlig sådan, på grund af, at han så med de her pessimistiske øjne. Overalt, hvor end han gik hen, så han svage mennesker græde og tyranner grine i ansigtet på dem. Og for at holde den her sindstilstand ud, endte han simpelthen ud i druk. På den anden hånd, så var den anden mand gudsbevidst. Han var fair-minded og generelt af god moral. I hans øjne, så var det land, han kom til, yderst smukt. Men for den her mand, hvor end han gik hen, så han jublen og glæden ved ihukommelse af Allah. Han hørte trommer og sang og ihukommelse i form af Gud er størst, og der er ingen anden Gud end Allah. Han så både generaler stille sig fra sine poster og nye soldater, som vædede sig ind i hæren. Han følte i det her land, at alle var en slags ven, og nogen han kunne have relation til. Han fik lavet lidt handel, og han gik derfra glad både på hans egne vegne, men også på vegne af indbyggerne, og i enden takkede han tak til Allah. De 2 mænd krydsede veje på vej tilbage fra hver deres land. Den gudsbevidste mand så tilstanden af den syge mand, og han forklarede til ham, at det grimme inde i ham må have været reflekteret udad til. Han argumenterede simpelthen for, at et land under en konge, som var så magtfuld og medfølende og kærlig, ikke kunne have været som den måde, han har oplevet det på. Den første mand, han er en ikke-troende. Han ser alle levende ting, mennesker såvel som dyr, som spædbørn, der græder ved dødens dom.
En ikke-troende vil altid være frustreret omkring døden, og han vil aldrig rigtig kunne omfatte livet efter døden, især uden iman. Den troende mand ser de unge mænd, som væver sig i hæren, som unge mænd, der egentlig starter deres rejse på Allahs vej. Ligeledes er generalerne, som stiller sig af sin stilling, et symbol på nogle troende, der er færdige på Allahs vej. Nogle troende, som i princippet går bort, og det ser han som noget smukt, nemlig at de roligt kan gå videre til den næste verden. Bediüzzaman slutter af med at forklare, hvordan iman kan være et frø til et træ. Ikke et hvilken som helst træ, men han refererer til 2 forskellige træer, som nævnes i Koranen. Lige for at drage parallelt til en anden video, så snakker vi nemlig om, hvordan at iman også forgrener sig til andre karaktertræk, f.eks. haya. Men det, som Bediüzzaman nævner i andet ord i slutningen, er, hvordan iman kan være et frø til tuba-træet, som er et træ i himlen, og zakum-træet, som er et træ i helvede. Vi må huske, at iman er noget, der starter helt inde i hjertet, hvor vi finder vores livsanskuelse. Og hvis vores livsanskuelse er præget af en meget stærk iman, vil det påvirke vores følelser, som i sidste ende vil føre til en vilje, som enten kan være svag eller stærk, og enten kan være på Allahs vej eller ikke Allahs vej. Vi må inderst inde tro på, at vi kan opnå en stærk iman, det som Bediüzzaman vil kalde iman i billah, og dernæst opnå det, som han vil kalde ma'rifatullah, som er viden om Allah. Og når vi har de 2 på plads, at vi dernæst kan opnå en stærk kærlighed til Allah, som inshallah går begge veje, det Bediüzzaman kalder muhabbatullah.